Så alle sammen, så er det tredje dagen, og i dag, der starter vi ud med, at jeg lige har spist morgenmad sammen med Daniel, og jeg har været i bad. Og så her klokken 10 skal vi i kirke sammen med to af mine andre venner, der bor lige i nærheden. Deres værts dame, hun er blevet syg, så de kører mig også i stedet for. De kender hinanden, så vi kører ud i kirke, og bagefter det bliver vi kørt ud til The Mall, så vi skal ud og shoppe lidt. Yeah. Jeg er stadigvæk lidt træt, men følg med og se, hvad dagen byder på. Så har vi lige været i kirke. Det var meget specielt, en meget speciel form for kirke, sammenlignet med dansk kirke. Virkelig, der var musik, og altså, der var kamera på, og det var en hel scene, og der var lys og alt muligt. Ja, meget, meget, meget specielt. Det var, altså jeg vil ikke sige, at det var, hvis I nogensinde kommer til Seattle eller noget, så prøv lige at tage sådan en kirke her. I hvert fald nogle af dem, der tilhører den lidt mere yngre generation. Det er ret meget, det er ret sjovt at prøve. Det skulle I tage at prøve. Der er en catchy sang og sådan noget derinde. Det er lidt overdrevet for nogen, men hvis I er kristen og går meget op i det, så er det helt sikkert der, egentlig skal ind. Det er fantastisk. En vild oplevelse. Men følg med. Nu skal vi så ud i The Mall, og vi venter lige på Cora derinde på toilet. Så det bliver nice. And I asked my mother, I said, what did you do, mom? How did you raise us by yourself? Er vi ude at shoppe? Og Anders, han synes, det er mærkeligt, jeg gør det. Kan jeg godt mærke på. Men vi er ude at shoppe. Vi sidder egentlig bare og venter på at stå der, og den lige får købt noget. Så det er cool nok. Jeg får købt en ny taske. Cool. Det er nice nok butik, I kan måske høre om musikken her kører. Det er sådan ret hip. Det gør Anders. Ja, mega hip, man. Gangster. Men jeg ved ikke, vi skal videre ud og se, hvad der sker rundt omkring. Det kan være, der sker noget nice her. Det kan være, vi bliver slået ned. Så må vi lige huske at dokumentere det. Jeg skal nok nå at filme det, i hvert fald, hvis du bliver slået ned, Anders. Ja. Så det er cool. Det er det Hej. Jeg ved ikke, der står der alene her, ikke? Jo. Vi er lige kommet hjem fra The Mall, hvor vi har shoppet lidt. Og Daniel, han har købt en masse tøj og en masse jakker. Og han har købt en jakke. Nogle bukser. Og nu venter vi bare lige på, vi er lige hurtigt hjem for at skifte, fordi vi kører hjem til Stotter og Anders her lige om lidt. Og så skal vi spise hos dem. Og så senere så tager Cora og Yolanda så ud og skal lave et andet. Og så bliver vi og hygger med Stotter og Anders. Så det er jo fedt. Så hænger vi på dem. Hun har hat over det hele. Se. Der. Den gang sådan der. Og den der hænger ind der.